På grund af uværet er telefonforbindelsen midlertidigt afbrudt. Prøv at ringe igen senere. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan slet ikke lide det her. Hvor er den slykkel til en mukken beskøjt, der væltede mig ud af min udkigstøtte? Hvor er han henne? Nå, der har vi den lømmel, der har ridset mit omslag uden så meget som at sige undskyld. Er du skøn eller faglitteratur? Richard Tyler. Hvad sagde han, er det for en slags bog? Jeg er ikke en bog. Kan du bevise det? Se, her står mit navn. Et lånerkort. Det må du undskylde, knægt. Jeg vidste ikke, du var en af kunderne. Hør. Jeg vil altså meget gerne ud herfra. Selvfølgelig vil du det, makker. Det vil vi alle, du. Men det her er et bibliotek, kammerat. Alt det er ikke, som det ser ud til. Ved du, hvor udgangen er? Jeg kender farvandet her, som jeg kender min højre hånd. Den vej. Jeg må altså hjem. Min far og mor kan ikke forstå, hvor jeg bliver af. Jeg siger dig, jeg har ligget tørt nok her på biblioteket længere, jeg bryder mig om at huske. Som jeg siger det, så kan du og dit lånerkort der skaffe mig ud herfra. Er det en aftale, makker? Glæd dig igen. Ja, det er det vel. Sådan skal det være, knægt. Kan vi godt komme videre? Ja, vel. Lad os kravle op i masten der og se, hvor vi er. Masten? Det er altså en stige. Og jeg har det ikke så godt med højder. Den ordner jeg, du. Ja, den hemmelighedsfulde øen. Kidnappet. Her er noget. En verdensomsejling under havet. Ja, der har vi den blæksprut. Tak, fordi du næsten kvalte mig og gav mig ål i strømpebukserne. Det næste bliver vel, at jeg løber ind i en skørtejæger. Hvem er du? Fantasi! Jeg hedder Fantasi. Hvad er det? Det er et lånerkort. Jeg er en bog, skat. Jeg kan læse. Må jeg høre, hvad ønsker du dig allermest i hele verden? I hele verden? Jeg vil gerne ud herfra. Det skal du få opfyldt, mit barn. Men du må gøre mig en lille bitte tjeneste til gengæld. Tag mig med ud, når du går! Ikke andet. Okay, så kom. Skal jeg slå hælene to gange sammen eller sådan noget? Det er en helt anden historie, skat.